Jeg kommer lige herned. Men du behøver vel ikke at løse den derhen? Jo, det gør du sgu nok. Det er nok rigtigt. Klogt. Fordi der er et eller andet med, at... Der er en forbindelse til. Hvad siger du? Nej, men der er måske så vi kan måle. Han skinner... Du kan godt se, hvor meget sol det er herovre, nu må lige trække lidt. Hvad er det, det der? Det er spændende at arbejde med. Det har ellers fået meget kritik, men jeg synes at det ser meget godt ud. Har du fået meget kritik? Ja, det har jeg selv Er I gang med at køre på drejeskiven? Jeg tror, man kan... Jeg tror, at det hele er helvede til. Lige spænde dem her fast. Ja, Claus. Jeg tror, du kan få lov at stå og stribe. Jeg skal også lige hjælpe om to i den anden der. Så starter med en. Nu tror I, der er strøm? Der er... Det er ellers. Der er to her, der går af. Du tror, der er strøm? Ja, det er... Jeg skal finde ud af, hvilken af dem, der skal sidde hvilken side. Jo. Det er fedt rundt i fingrene. Nå, de der til at hive væk. Godt. Jeg kommer bare igen. Ja. Der mangler en drejeskive derude. Ej, det ser meget godt ud. Ja, til mennesker. Ja. Ja. Okay, der er en lidt dårlig forbindelse med dernede, men nede i den anden ende. Den kan ikke køre på nettet. Gider I at vende overvågningsvognen op? Når du kigger over på den. Ja, ja, det er jeg tænkte, Simon kunne se få lov at køre sin maskine her. Ja, det var en meget god idé. Så hvis I drejer sporskifteren derop, så... Det kan være sportsskifterne stille hinanden. Så er det op til... Slagelse. Ej, det er det. Det ser også godt ud, ja. Igen skal jeg her. Det lyder det hele. Ja. Og det er helt fedt det hele, var det ikke? Hvad siger du? Ja, okay. Du har købt den her. Så slet det? Ja. Hvad kan det sådan ud, eller? Som om jeg ikke kan køre præcis nok. Så kører du bare. Så kører du bare. Fuld hammer. Der er nogen, der snyder mig. Sådan. Der var en løs forbindelse der, eller et eller andet. Der var en løs forbindelse der, eller et eller andet. Jeg synes bare nogle gange, de der nye, der lige får. Det er rigtig den en. Stop. Den en. Nej, du døde. Stop. Stop, Per. Jamen, jeg har set det. Okay, det er hjælpetoget, der er på vej. Det er jo fordelen, man kan se det derudefra. Ja. Prøv at vente. Ja, jeg vil jo bare have hjulpet. Det er ikke gennemskidt. Hvorfor er der to tog efter hinanden? De vil bare ind i en anden. Vi bare kører til ting, det kører bare. Skal vi ikke sætte den ud på? De vil bare ind i en anden. Vi laver filmoptagelser. Ja, der mangler lige vendsøjten hernede, kan man sige. Ej, det er jo med med udfordring. Og der er to lige efter der. Altså, det kan ikke Sporet er ryddet for S-tog. Kan man ikke bare få snitpåstog? S-togspor er fri for kultog. Men det kan være, at de skal have VT heroppe. Jamen, kan det komme udenom Herningværket, før det er væk igen? Ja.
Men vi skal lige have S-toget. Der er udkørsel til Viggo Bensen. Ja, den her kører. Ja, no. Det er her. Jeg har en udfordring nede i Topper lige her. Jo, fordi så, jeg tror det går ud på en... Til længere ned i sporet. Ja. Altså, i de to ledninger. Eller i de her to skinner. Ja, vi er nødt til at... Det er der, vi har på laden. Fordi den har forplantet sig i alle sporene her. Det her mellemrum, der er virket ud som... Når de skal det op i sin rum, så kan de måske gøre kører 4 meter nu. Det er her til kaffekoppen. Men der Det er ren miniatyr Wunderland. Det der har er de har masser af lagt nogle videoer ud signalforstyrrelser her. med videoer. Ja, men hvor kommer de fra? Trådløs sender Hvornår kommer mit modul? kommer snart. Nå, dernede. Der har vi Niels. Nå, snart kommer det. Der holder din vogn, det var. Ja. Nå, skal du sporskiftet op? Så er vi ude over vandet. Jo. Jeg har fornemmelsen. Det er jo fordelen ved at dele det op i nogle boosters-områder, ikke? At de kortslutninger Og hvis der kommer et tog, man, så vælger det spor. Ja, bom. Det er dig. Jeg kan lave nogle små kassetter. Der kommer måletog! Ja, og så med egen lille. Det er så lavet så langt, så det kan gå over 3 moduler. Ja. Kom så! Men fordi nu skal vi jo også have spordele med, så... Kom så! Jeg hører, den taber det. Yes! Der er ikke nogen, der ved. Den holder stille der. Den holder stadig derude. Den holder her. Stop der. Den kommer aldrig ud. Det skal da ikke stå og fylde. Okay. Godt. Der er nogen, der fyrer et fed. Han var der